Ja. Hvad? Vi skal lave Whisper Challenge. Vi skal lave en Whisper Challenge. Ja, vi skal så. Og hvis du ikke ved, hvad det er, så er det, at jeg starter. Jeg har de her på. Skruer rigtig højt op. Eller ikke rigtig højt op, fordi Det kan smadre ørerne. jeg skruer så højt op, så jeg ikke kan Høre noget som helst, og så skal jeg sige noget, og så skal han gentage, hvad jeg har sagt. Og jeg kan ikke høre, så jeg skal kigge på mundbevægelserne. Nej, så er der noget musik på. Sæt dig ned. Okay. Og den der røde prik, der er der i min, ikke? Hvor? Og ja. Okay. Ja. Så var disconnected på. Ja, og stadig godt høre. Prøv at snakke med. Halløj? Nej. Okay, hvad siger jeg nu? Fuck God. Ja, sæt nu på. Okay, kom. Okay. Dick nipples. Hvad? Okay, skål. Dick nipples. Dækslæppe. Nej. Jeg sagde dick nipples. Prøv igen. Hvorfor skider jeg i bukserne? Om jeg godt kan lide pølse. Kæft, det er dårligt. Så lige den er lidt tættere på, hvis der I ikke kan høre os. Ja, tag nu på. Hvad var det, du sagde? Så hvorfor skider jeg i bukserne? Om jeg godt kan lide pølse. Okay, kom igen. Hvad kan du bedst lide? Pik eller fisse? Hvem kan du bedst lide? Mig eller dig? Nej. Kan du godt lide at få slik på en fredag? Kan du godt lide at spise nipples? Nej. Okay, jeg tror, hvis det er tid til, at vi skifter. Hvad? Vi skifter. Hvad Jeg sagde du? spurgte, om du godt kan lide at få fredagsslik. Nej. Nej, det kan jeg godt. Okay. Kan du høre mig? Du skal nok lige rykke lidt på herinde. Kom! Ryk dig den her vej. Du skal rykke dig den her vej. Hvad? Du skal rykke dig den her vej. Hvad? Man kan næsten ikke se dig. Ja. Og skifte lige sammen. Kan du høre mig? Ja. Okay, så skifter jeg lige sammen. Jeg tager bare det. Kan du høre mig? Ja. Kan du høre mig? Nej. Du råber. Okay. Kan du godt lide store træer? Har du sagt noget? Du råber. Kan du godt lide store træer? Kan jeg godt lide lort? Kan du godt lide store træer? Kan du godt lide lort? Nej. Kan du godt lide store træer? Træer. Men du uden, kan du godt lide træ? Ja, jeg kan godt lide træer. Var det ikke meget højt? Ja, du kan det rigtigt. Jeg kan ikke høre en skid. 1-0 til Jacob. Så var jeg, nej! Du sagde, kan du godt lide træer, og det var det, jeg sagde. Kom nu. Okay. Kan du godt lide at skate? Kan du lide chokolade? Nej, ikke tæt på. Kan du godt lide at skate?
Okay, sådan der. Nu skal det på. Yes. Det er ret højt. Hvad sagde du? Din mor. Pølse. Din mor er så fed, at når hun handler... Har du sagt noget? Jeg er i gang! Din mor er så fed, at når det er, hun skal handle, når hun skal have tamponer, går hun hen i tæppeland. Din mor, hun er så fed, at når hun skænges, så falder hun ud. Jeg ved ikke. Nej. Nej. Okay. Okay, jeg skruer lige ned, mand. Sådan der. Kan du godt lide bananer? Har du en kæreste? Ja, tak fordi du spørger. Det har jeg ikke. So let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Min fool, you can't stop looking at me, staring at me, looking at me, you can't stop looking at me, staring at me. Okay, stil mig den nu for. Okay, det er det sidste spørgsmål, fordi den er blevet ret lang. Okay. Hvad er din yndlingsfarve? Hvad? Hvad er din yndlingsfarve? Hvad er din yndlingsfarve? Ja! Nu stopper vi! Vi ses! Vi ses! Vi ses, vi ses, vi ses, vi ses, vi ses.